Hej, denne gang skal vi gennemgå, hvordan du opretter en køkkenbesked. Når du sælger en vare ind i kassen, f.eks. en kyllingesalat, kan du trykke på den knap, der hedder køkkenbesked. Så kommer dette felt frem, hvor man kan addere nogle forskellige beskeder. Du kan se, at jeg allerede selv har adderet nogen, f.eks. med ketchup, som besked på min kyllingesalat. For at oprette disse beskeder, skal vi lige lukke vores front office ned. Det gør vi ved at gå ind i Manager og lukke POS. Så kommer vi ud i vores backoffice. Ude i vores backoffice skal vi ind under restaurant, produkt, og så tage fat i vores varegruppe først. Under vores varegrupper, der er der sat nogle forskellige options. For eksempel ind under mad, der er der sat nogle forskellige options hernede under. Under den her køkkenbesked har vi valgt den gruppe, der hedder køkkenbeskeder. Man kan også godt oprette en køkkenbeskedsgruppe til hver varegruppe, så de forskellige beskeder, der er i varegruppen, de er forskellige fra varegruppe til varegruppe. I dette tilfælde har vi bare brugt en gruppe til alle varegrupper. For at oprette vores besked går vi ned under varer. Inde under varer her, der skal vi finde den gruppe, som der ikke bliver vist inde på kassen. Den hedder højst sandsynligt vises ikke, eller for eksempel tilbehør. I mit tilfælde har jeg kaldt den tilbehør. Herinde ligger alle mine beskeder, som jeg bruger i de forskellige varegrupper. Nu vil jeg gerne oprette en ny besked. For at oprette en besked finder jeg en, der ligner nogenlunde den, som jeg gerne vil have i forvejen. Så jeg tager for eksempel en, der hedder ekstra ost. Så trykker jeg op på den, der hedder kopier. Og så får jeg den, der hedder ekstra ost fuldstændig ens til den. Så i stedet for ekstra ost, kan vi kalde den ekstra sauce for eksempel. Den skal bare ligge under tilbehør, og som ret kan den køre som hvad nu det skal være. Jeg kan fx sætte min til forret. Det har ikke nogen betydning overhovedet, hvad den står til. Tryk på OK. Når vi nu opretter vores varer hernede, så går vi ned i vores muligheder. Under vores muligheder har vi alle vores beskedgrupper. Her skal vi finde den beskedgruppe, der hedder køkkenbesked, da det var den, der var vedhæftet vores varegruppe. Vores køkkenbesked ligger heroppe. Dobbeltklikker vi på den, og der kan vi se alle de beskeder, som der er inde på kassen lige pt. For at addere vores nye køkkenbesked, trykker vi på ny. Under navn heroppe, på de 3 prikker. Og der skal vi så finde vores køkkenbesked her. Så vi skriver lige op ekstra sauce, har vi der. Ned der. Yes. Og så vælger vi den. Står den her, trykker vi OK. Og så kan vi se, at den ligger så hernede i bunden. Hvis jeg nu gerne vil have den frem, så den ligger som nummer 1, så det er den allerførste besked der, trykker jeg op på den her varesekvens. Her kan jeg få lov til at drag and drop med fingeren eller med musen. Så jeg tager fat i min ekstra sauce, og så trækker jeg den hele vejen heroppe i toppen. Så nu ligger den som nummer 1. Derefter klikker jeg på OK, og på OK igen. Nu har vi så oprettet en ny køkkenbesked, og nu kan du så gå ind og bruge den på kassen med det samme.